Og så siger vi 3, 2, 1. Kalle, du laver introen. Hey, og velkommen tilbage til MacBots. I dag er vi tilbage med endnu en golfvideo med PM og Storm. Ja, det er mig, der står M. Skæfter. Ja, du er PM. Let's do it. Ja, fedt. Der er PM, ikke? Og vi har Okay, collision okay. til. Super. Nu tager vi. Så er vi bare i gang. Det er bare til random på eller noget. Random, er du syg? Jeg skal dels ikke spille Ancient. Det gør vi ikke. Jeg er så random. Shit. Nu- Jeg spiller bare Candyland alligevel, altså. Du var random. Ej, det er bare random. Du stod på Candyland før, og nu er den på Candyland. Ej, hvor random. Ja, derfor er den på random Candyland. Ej, når det er den her lortebane. Bare Den blive spiller den er bedre. også god jo. Den er fucking dårlig den her. Jeg håber, I sætter pris på, at vi har gjort lidt mere ud af lyden den her gang. Ja, det har vi. Jeg prøver ligesom at matche volumen mellem vores stemmer. Og satser på, at det er blevet bedre. Jeg håber også, I sætter pris på, at vi uploader hver dag. Ja, for det Der var gør to vi i videoer, hvert fald. 2 videoer. Der er en til dag. Oj! Ren skill. Ej, det gør man en John der der. Skal vi kalde vores seere drenge, ikke? Det var også et Ring, ligesom Søndergaard. drenge. Så vi mange så det godt Søndergaard, han døde i sin Minecraft igen, lige ved dragen. Nej, jeg følger ikke med i det lort. Jeg så det også lidt, jeg så det kun lige herfra. Hvad laver PM? Jamen, jeg vidste ikke, kører han en hardcore server lige nu, eller hvad? Jamen han spiller med ham der Matt der, Det er mad. hvor de skal klare spillet, hvor de har samme liv og sådan noget. Nå, ligesom det der, vi spillede i Globed tidligere, altså. Eller Deathling. Lige præcis. Jamen, det lyder da spændende. Det kan være, vi skal have Matt og Sønder med på streamen, den Ja, ikke? det er ikke særlig kommende dage. gaming. Og du skal tage også skifte, at vi har jo været... Vi har været mulige, eller vi har været tæt på at få T-Dog til at komme med. Har vi det? med her for nylig. T-Dog er ikke interesseret. Så, ja, men altså, han virkede i hvert fald ikke særlig imod det, synes jeg. Det var han ikke. Det er jo ikke som om, at han bare virkelig ikke ville. Det er mere som om, han sådan virkelig gerne ville. Ej, For helvede er så. og man ved bare, at det var T-Dog, der gjorde det. Altså. De rammer her meget. Oh yeah. Jeg kan godt mærke, at jeg er lidt rusten til at lave videoer, drenge. Ja, Jeg kan helt det. der er Jeg ikke skal så også snakke, meget. jeg har matematik på i morgen kl. 8. For helvede. Bro, prøv at lave Tommy Ennett Det bliver klip. spændende, mand. Tommy Ennett klippet. Ja, det der klip med, hvor Tommy Ennett siger, oh no, I have a opgave. Okay. Kan ikke Det lyder som et fedt klip fra Tommy Ennett. Master her, rammer du mig her? Man, nej, det Så kan jeg bare så sagde jeg moren. Yeah. Det er det, hun siger. Ja, Oj, please. En hole in one, ikke? Nej, hvor er du klar med det dobbelt her. man. Hvor er du klar? Ja, det har været ret godt, Sådan der. hvis Freddy lige blev bollet i røven der. Hov, Spændende. hvem er det? Det er en børnevenlig kanal, der. Og hvad? Ja. Nej, min fejl. Det var Det var fordi, din fejl. bro, det var fordi Grinchen overtog mig. Grinchen overtog mig. Med hans negative stemning og så videre. Negative vibes. Det dyrker vi selvfølgelig ikke på den her kanal. Så jeg vil virkelig gerne undskylde jer overfor jer for, du ved, jeg har dem tage over. Og sådan. Okay, jeg synes, du drikker den lidt nu. Fuck dig, Marco. Anton, fuck dig. Nej, du fucker med mit fokus, når du står og siger sådan noget der. Jorden, mand. Skal vi ikke bare kalde Gabi for Jorden? Jon. Fordi der er sådan ligesom Jon i hans navn, jo. Så. Ja. Ja, men altså, Det er GJ, ikke?
Altså næste gang, ikke, så var... Hvad er det? Hvad er det, jeg laver, bro? Fuck lige det, jeg laver. Jeg prøver ligesom at... Altså jo, hvad mener du? Ja, fra et andet sted godt nok, ikke? Nej. Jo. Jeg står du måske I for kan at begge to klare suge de min andre. fucking... Tissemand. Burde vi sådan at Skal vi lave en udfordring til taberne eller eller andet? En udfordring til taberen, bro. Klokken er fucking... Nej, den er god, den er god. Kvart i 10. Taberen spiser en skefuld citronjuice. Prøv her, jeg laver ikke nogen udfordring, hvis jeg taber. Tager vi sammen. Så der fucking sammen. Alt for content, ikke Markus? Til alle vores seere derude, det er seriøst bare store M, der udlægger vores videoer. Jamen, altså, jeg skal jo i seng lige, når det er slut for helvede. Ja, det er så Jeg er ikke klar over, hvad klokken er. Jeg er en baby. Dem her er ældst. Kan vi sige det? Lige hurtigt. Kan vi få det Nej, sådan er lige op og vende? Nej, det gør vi faktisk ikke. Lige vi ikke sådan noget. sådan. Nå, jeg har det fint med at lige. Jeg har det fint med at lige sådan noget. Og jeg kan fortælle jer lige nu, jeg er ældst. Så Ja, onk. hold op med din onkel jokes. Ej, hvad så er det sådan et hop? Altså. Altså, hvorfor sker det ikke noget? Moo. Det er sådan, du Altså, siger. Fed ko. Moo. Afbundet ko. Det var fandme for ord. Hvad fuck er det her? Det er hårdt, det spil. Jeg er seriøst ikke humør til det her, altså. Ja, det er lidt brutal, der. Han bliver mugget af en luxmaxer. Det er så brutal, der. Nej, gutter. Min telefon vibrerer. Jeg bliver nødt til at tjekke min business affiliations. Ser I det her, dreng? Ser I det her? Ja, det er virkelig ydmygende for dig. Nej. Okay. Jeg spiser ikke den der fucking skefulde citron. Det ligner, du kommer til at gøre det i hvert fald. Hold da op. Ja, det var endda dig, der kom op med det. Så jeg synes, du bliver nødt til at gøre det. Men nej, drenge, lad os finde på en der, vi kan lave i vores rum, uden vi går ned i skolen. Kan vi ikke sige det? Jeg slog en ordentlig bøvs. Uden at hvad? Nej. Uden at skulle gå ned i Uden stuen. vi går ned i stuen. Det tør jeg altså ikke. Slå facecam til for første gang. Nej. Nej, jeg tør ikke. Nej, altså lige vores face reveal, Marco. Nej, jeg mener historien. Lige vores meet. Den der telegram, jeg snakker om i den sidste video, lige smider vores meet op der, hvis vi taber her. Det er rank size i stedet. Så Altså, jeg kommer bare til at tage et billede af din. Jeg mener historien. okay. Det er ikke en god dag. Det er heldigt, at på EA Games, så hedder jeg noget med en stor P også. Så. Ej, jeg glemte chokoladen igen her. Er der en hole in one her, ikke? Nå, Altså. Hvorfor kan man ikke Nå, vise? ja. Hvorfor kunne jeg ikke vise? Kom ind. Det var da underligt. hvorfor vil du reset? Fordi jeg ville gerne have... Jeg ville hellere have ramt chokoladen. Forståeligt. Ej. Øj. Det der kunne faktisk godt have været hole in one. Oh shit. Ej, fordi jeg var altså foran på 4, seriøst. Øj, Garfi. Kom, altså hvorfor er jeg så dårlig? Klam syg, mand. Jeg er ligeglad, hvad fuck min score bliver, altså. Ej, så gør jeg det igen, seriøst. Ej, hvor er du dårlig. Oh my fucking god, altså, det kan også være lige mig, jeg gør alt det der, jo. Ja, så skulle du måske ikke lægge stille der. Lort. Lort. Ja. Drenge, vi skal altså få rumpuldrenge på. Det kunne være ret sjovt. Fordi han har sagt, at han gerne vil være sådan en spørg kasper. Og så kan han bare klippe frem for os og sådan noget. Han vil komme på, siger du.
Romkugledrengen. Altså, det sagde jeg jo tidligere. Jeg sagde, T-Dog havde... Altså, Romkugledrengen, det er også T-Dog. Han havde sagt, Nå, han gerne jeg ville. tror sådan, jeg Nå, tror jeg tror T-Bone. med T-Bone. Ja, det tror jeg også. Jeg sagde jo ikke T-Bone, jeg sagde T-Dog for helvede. Nej, men jeg havde helt glemt, Hvornår har vi T-Dog. nogensinde kaldt ham T-Dog? Nej, men jeg kan faktisk godt huske det, når du siger det. Nej, det kan jeg slet ikke. Ja, så kan du ikke sige nej, fordi det er bare dig, der ikke kan huske det, din fucking idiot. Jeg kan godt Nej, huske nej, det. nej, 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 vi har aldrig kaldt ham T-Dog. Jo, vi det har. har vi virkelig. Men det var alt for tæt på T-Bone, det giver jo ikke mening. Ja, vi kalder ham Ja, T-Dog, før vi før T-Bone, er jeg sikker kaldte på. Toby T-Bone. Det er det virkelig. Som for øvrigt ikke hedder Toby. Men, Spil min... Nej, hør lige den her joke. Spis min te-mand. nej. Nej. Ej. PM, sæt dig ned og slå lyttelapperne ud. Nu skal du ikke begynde Ej, at det tude. var jeg. Det er en prank, bro, men det er Husi Gang, og det er Marker, der er bedst, man. Spørg din far, for han er enig. Hvad er din roommate? And they were roommates. Bare prank, bro. And they were roommates. Oh my god, they were roommates. Kan vi ikke lave sådan en face-klein-agtig hus? Ja, jeg skal fuld Lave face. sådan en Mac-hus. Mac-hus. Ej, hvad? Hvordan fuck triller jeg ned? Ej, Vent, what? Er det glitch i systemet, eller hvad? Du er ikke Jesus Dane, eller hvad? Nå. Vent. Du er ikke rutsjebanerne her. Okay, der er altså en af de her rutsjebaner, der bare tager dig ned til starten. Det ved vi godt, Mac. Det vidste jeg Nej, ikke. jeg mener... Jeg plejer ikke at spille så dårligt, at jeg ikke er klar over sådan noget. Roligt, Ja, jeg tror sgu ikke på. det var også det, jeg gjorde, men hvor ikke så. Hold din kæft. Okay. Jon, hvorfor har du sådan en klamt skin? Der bare er... Hvor er dit skin på den egentlig? Du har sidst 2 legendaries, hvor ikke noget skin. Jeg bruger det. Kan I bare ikke se det? Jeg har min Nej, du har legendary skinnet hat på. på. Jeg har min legendary wizard hat på. Nej, men jeg står en... Jeg har min legendary wizard hat på, for helvede. Det er ikke faktisk. Ja, og det er jo jer, der betyder alt her omkring. Ikke? Ja, Korrekt. det er ikke min egen glæde. Min egen fulfillment. Seriøst. Eller hvad man siger. Sådan så imbeciler som jeg kan forstå det. Nej. Du er det klammeste menneske, altså. Jeg tror, jeg skulle være væk der. Prøv nu ikke engang. Okay, lad os sige, at... Jeg var ligeglad. Okay, vi har alle sammen en... Ja, jeg spiller aldrig Kane igen. Jeg glemte helt den her bane var der. Nej, den går der. Vi kan alle sammen spise et stykke toiletpapir, hvis I er til det. Eller, altså den, der taber. Okay. Spise toiletpapir. Stik toiletpapir. Spise et stykke toiletpapir. Nu jeg lige kan ramme mig her måske. Ej, men hvorfor er jeg stadig ikke en båd? Det skal man jo ikke være for helvede. Nå. Skal man forkerte vej, Marco, eller? Fucking værelse lige nu. Fuck. Ja, hvor skal du hen, lille ven? Giv jer for helvede, altså. Men har du snakket med T-Dog i